person, som faktisk gør sit comeback her i aften. Så godt imod Danstopstjernen, Bjørn Tidløs! Ah, det dufter lækkert. Velkommen, Bjørn. Tusind tak. Tak for det, Kasper. Tak. Og tillykke med denne her. Ja, fra mig til dig. 25 år, Bjørn Tidløs. Det er 25 år siden nu. Er det 25 år siden? Jeg har svært ved at tro det, men... Det lyder utroligt. Hvordan, hvis vi skal gå helt tilbage? Helt tilbage i starten, 71. Hvordan var det? Hvad startede? Hvordan startede det her? Ja, det startede nok med Kom og syng en ækel sang om frihed. Kom og syng en ækel sang, ja. Og... Jeg ved ikke, hvem var jeg på det tidspunkt? Det var mig og Eddie, der indsang den. Det er altså Eddie Skoller. Jeg tror, vi har fundet et billede af det faktisk her. Ja, men det er jo utroligt. Det er fascinerende. Ja, det er så Eddie og mig, og det er meget sjovt. Den lille pige, der sidder der, det er faktisk Cecilie Kirkeby, der sidder dernede på skolen. Er det Cecilie Kirkeby, der sidder der? Ej, jeg har fået lidt længere hår nu, men det er sjovt at tænke på alligevel. Hvad sang man så om dengang? Jamen, vi var ikke bange for... Altså, dengang var vi popartister ikke bange for at tage stilling og sige, vi var imod krig og død og sygdom, vel? Altså, Og netop sygdom, så du har jo selv skrantet lidt. Jo, det har jeg da, men jeg holder mig i form. Og hvordan holder du dig i form? Ja, altså, jeg plejer at sige, at jeg har aldrig haft så travlt som efter, jeg trak mig tilbage, ikke simpelthen. Nå. men jeg svømmer lidt, og ordner haven, der er meget til at fortælle. Fordi vi har fundet det her billede. Ja. Hvad er det? Hvad sker der her? Det er mig, der er ude og svømme lidt. Eller der står jeg altså oppe på kanten, ikke? Men det er nogen, der svømmer bagved. Man må jo lide lidt for skønheden, som vi plejer at sige. Bjørn, hvis vi skal tale lidt om, da det rigtigt begynder at tage fart, så er det vel, vi skal i gang med højtidspladerne. Mm, jeg har taget nogle plader med. Jeg synes vel, det er hyggeligt nogle gange at sætte den på gramofonen derhjemme. Der er her for eksempel Jul med Bjørn Tidløs. Den solgte godt, det gjorde den. Den her, Det kan jeg mærke, der er mange, der husker. Så kom opfølgeren. Påske med Bjørn Tidløs, det var den der. Ikke helt så meget salg i den. Nej, men jeg tror alligevel, at mange bands publikum kan huske sangen. Langfredag, så er du her igen. Og den sidste der, hvad er det for den? Det er min, som en grundlovsdagsplade, men den... Ja, det hittede ikke. Jeg ved ikke, det var dårlig timing, den udkom om efteråret. Og jeg ved ikke, der var ligesom ikke rigtigt. Men så tog du til Tyskland. Det blev Tyskland, ja. Jeg tog sagen i egen hånd og tænkte, nu må vi videre. Det er mit slogan, mit motto. Og så jeg tager mig for at oversætte mine tekster til tysk, simpelthen. Du er simpelthen flydende i tysk, eller? Nej, ikke rigtigt. Så jeg brugte en rejseparlør i stedet for. Så skal det være dig og mig, bliver så til, undskyld, er der et apotek i nærheden. Og på fisketur med farmand bliver til, hvornår går den næste bus. Og det, okay. Jeg ved ikke, det værsefædrene passede ikke. De tunge år. Ja, det var så starten på det her. Skal vi så snakke lidt om, hvis vi siger det rigtige ubehagelige, 1974, 12. april? Ja, det var jo den dag, jeg mistede min hund og Jean. Ja. Det var et hårdt slag. Jeg ved ikke, jeg har det personligt sådan, at da jeg mistede Jean, da han døde, så tænkte jeg, jeg vil ikke have nogen ny i hunden, men så går der sådan 14 dages tid, og så bliver man alligevel træt af at se på sådan en død hund, ikke? Altså, det... Ja. Selvom det er nemmere at få hofteholderne på, ikke? Det er ikke det samme, det er det ikke, så... Hvad kommer man større til? Er der så kommet en ny hund nu her? Eller? Der er kommet en lille ny hund, det er der. Er det rigtigt? Tillykke med det. Ja, den er 14 dage gammel, og den lyser allerede sit navn. Det er helt fantastisk. Hvad hedder den? Ja. Hvis vi skal snakke lidt om temperamentet. Mm. Vold. Jeg synes, det har været blæst alt for meget op. Og det er klart, at hvis jeg bliver provokeret, så kan jeg godt forsvare mig eller slå en pokernæve. Det er klart. Der var for eksempel, der var en rockertype, en af de her banditter, som kaldte mig æg. Okay. Og ham vablede jeg et par på siden af hovedet. Han fik så mange bank, han ikke vidste, hvad der var oppe okay. Ned, simpelthen. Ikke? Okay, men nu er du her. Der var også en gammel dame i rullestol en gang, som simpelthen fik et par på siden af hovedet. Men jeg tror, og en perker har jeg også taget. Ja, men jeg tror, at nu du er her. Du er her, ikke? Og du har lavet en plade. Du er her, ja. Det er måske med det nye hit, der kommer. Du er her, jeg er her. Men nu vi snakker hit. Jeg ved ikke, om vi kan lokke dig til. Gå op og spille lidt op. Skal vi se, om stemmen kan lidt sætte? Hvad siger publikum? Skal vi gøre det? Bjørn Tidløs, mine damer og herrer.
arbejde på et rejsebyrå. At sende mennesker rundt i verden, det er så herligt, kan I tro. At du skulle til Spanien, når du kom ind i vores hjem, hvor jeg hilste dig med denne her replik. Skal det være dig og mig? Sig mig, kan jeg hjælpe dig? Skal det være dig og mig, der finder vej på livets lange landevej? Stop nu denne juleleg, og lad mig blot forklare dig lidt om kys og romantik, sød musik imellem dig og mig. Fra mig til dig. Tak skal. For du har det, der skal til. Fra mig til dig. Og du har vundet dette spil. Kom så, drenge. Jan Glæsel, mine damer her. Fra mig til dig. Du kan få det, som du vil. Den her kan man sætte sammen. Ja. Hun er en dejlig pige. Man kan ikke finde hendes lige. Hun har foden på det hele, men ikke meget for at dele. Hun er fin, måske lidt for fin til mig. Fin og fornem, er det jeg lige, hvad du er. Fin og fornem, og jeg er bare til besvær. Fin og fornem, kunne du ikke bare lade være. Fin og fornem, ja, det er flow, men du er vist lidt for fin til mig. Fornem. Ja, det er lige, hvad hun er. Fin og fornem. Og jeg er bare til besvær. Fin og fornem. Kunne du ikke bare lade være? Fin og fornem. Ja, det er flow, men du er vist lidt for fin til mig. Fin og fornem. Jeg bliver flov, men du er vist lidt for fin til mig. Tak skal du have.